Den enzymatiske fordøjelse starter i munden. Celler i spytkirtlerne udskiller enzymet spytamylase. Spytamylase spalter stivelse til kortere stivelseskæder, dextriner. Enzymet pepsin kommer fra kirtlen i mavesækken og skærer proteinmolekylet i mindre stykker. Den her der har vi enzymet, og her der har vi kulhydratet. Og så klipper den kulhydratet, ikke? Ja, det er fordi... Animeret. Der skal du zoome ret meget ind på den her saks her, Jonathan. Ja. Det her, det er spytamylasen, enzymet, og det her, det er kulhydratet, som bliver Klippet! Her har vi så en stivelseskæde, og den er kommet hele vejen ned gennem maven. Og nu er vi nede ved 12-finger-tarmen, hvor den ligesom lige ligger og hygger sig lidt. Og så kommer busspytamylasen, som jeg har her, og ødelægger stivelseskæden. Og så har vi nogle af dem, som er blevet til glukose, og nogle af dem er blevet til... De er stadigvæk små kæder, som mangler at blive splittet helt til glukose. Som hedder maltose, ikke? Ja. Her er et enzym. Det hedder maltase. Det spalter maltose fra disakkarider til monosakkarider, det vil sige, at det bliver til glukose. Her har vi proteinerne nede i mavesækken, som ligger og hygger sig. Så kommer der sådan nogle pepsiner her, smadrer det, så det bliver til korte aminosyrekæder, og så kan det komme videre. Næste skridt foregår i bugspytkirtlen, som udskiller enzymet peptidase. Og så har vi vores korte aminosyrekæder. Hvor enzymet peptidase nedbryder de korte aminosyrekæder. Bang! Og enzymet peptidase har nu nedbrudt de korte aminosyrekæder til aminosyre. Det ligger i tarmen. Jamen, det var det, du sagde, de ikke gjorde lige før. Ja, det er fint. Det ligger her. I tarmen. Nej, ikke den der tarm. Jamen, så ligger de den Det her. kommer op fra mavesækken og så ned i 12-fingertarmen. Ja, de ligger her. Men det er så... Okay. Det her er lipase, og det her er triglycerider. Bugspytkirtlen udskiller et enzym, der hedder lipase. Lipasen nedbryder triglyceriderne, så de bliver delt i glycerol og fedtsyre. Nu kan de optages i tyndtarmens væg og komme ud i blodet. Oh yeah! Yes. Tak. Super.